Hej igen. Så er jeg ved at jeg er ved at lave en video, hvor jeg bare skal reagere til noget Stephen King på YouTube, fordi det synes jeg er ret hyggeligt at se. Han har nogle mange fascinerende faktorer, som man siger. Ej, det ved jeg ikke, om nogen siger, men hey, måske så ja, det er rimelig sent mørkt lige nu, så jeg prøver bare at få det overstået uden at blive opdaget, fordi at personalet er ved at sove nu, og det er alle de andre også, og jeg håber, jeg ikke vækker dem. Hvis jeg gør, så må jeg vel bare fortsætte i morgen. Godt. Det her er en kort og simpel video til min YouTube-kanal. Jeg har ikke læst The Outsider, men måske skulle jeg prøve, når jeg har læst nogle andre ting færdige først. Så det var stort set alt for denne gang. Og nu fortsætter jeg nok med at følge min struktur. Så ha' en god aften alle sammen. Ha' en god nat. Moin moin.